Chokeret over din optikers priser? Skurregået til Louis Nielsen. Selv når stellet er billigt, så pas på. Det er glasene, der kan koste kassen. Hos Louis Nielsen kan du lige nu få Pentax flere stykke glas for kun 1 krone. Så sparer du, hvor det for alvor kan mærkes. Men kun i kort tid. Så skynd dig.